Men hvis en ulv var nosser nok til at gå på en krokodille, ja, hvad skal der så ikke ske med en stakkels lille dum frø som mig? En ting er sikkert. Jeg tør i hvert fald ikke tage til ikast, uden at have gennemgået bare et grundlæggende kursus i selvforsvar. Derfor er jeg taget ned i Shindokangujo-klubben i Sudoji-templet på Vesterbro, hvor jeg skal have undervisning i at begå mig af en vaskeægte sensei. Man kan udnytte de ressourcer, en frø er besiddelse af. Det vil sige, at den har en evne til at hoppe højt, hoppe til siden og ændre retning meget, meget hurtigt. Skal ikke bare tage dit sorte bælte og tæve den med den? Nej, det får du sådan set ikke så meget ud af. Doji kun i church. Toges var ikke forstået eller besked. Toges var ikke forstået eller besked. Toges fortsæt din træning med tålmodighed. Toges fortsæt din træning med tålmodighed. Send til din væk. Det du først og fremmest skal lære, det er, at du skal lære at slå med dine arme. Således. Sådan. Okay. Og det vil sige, det her hedder seki, det her slag. Der slår... Ni! Sådan! Ti! Go! Chich! Hutch! Go! Jo! Og så skal du have noget, der hedder ki-ai. Det vil sige, du skal altså give en lyd fra dig, når du støder. Og så prøver først. Ja, igen. Nich! Ni! Ja, det holder ikke det der. Det skal være mere... Ja. Sådan. For så kan du aldrig bekæmpe den der ulv. Kom så. 1, 9, sådan, 10, go, 6, 8, 7, 2. Jamen. Det du så skal lære, det er, at du skal lære at lave et spark. Og det er et spark, der hedder Maigiri. Og vi er klar igen. 1, 9, sådan, 10, go, 6, 8, 7, 2. Jamen. Og så ud og stå igen, sådan her med lidt bukket ben. Jamen, det går ganske fortrinligt. Det er ved en frø, det vil være et udmærket spark for en frø. Særligt mod en ulv. 1, og så angreb. Nu! Og så en til. 9! Den frø er simpelthen et talent. Det betyder, at så kan vi stå og vippe frem og tilbage her. Så, på sådan en frødativ her. Til det, så. Og så op med paraden, sådan. Så. Og så støder vi. Kom. 1, 9, så, 10, go, look, chich, hutch. Husk, det er en ulv, du er op mod. Og du har gennemgået din uddannelse med spark, slag osv. osv. Og det skal vi se praktiseret nu. Er du klar? Er du klar? Hej. Hej! Kom så. Ja. Det er det. Som I kan se, så er han altså virkelig klar. Han skal nok klare det. Jeg vil nødt være den ulv. Søndag den 18. august kl. 4:15. Jeg har hoppet hele skinnen til ikast og står nu fredeligt uden for stadion. Jeg genkalder mig senseis ord og er stadig meget i tvivl om, hvad pokker han egentlig prøvede at sige. Inden længe dukker ulven op. Den skal indvie en ny indgang. Jeg beslutter mig for at angribe. Ulven giver op for nu og tager sig i stedet af sine ceremonielle pligter. Ulveklub, indgangen er åben af ulven. Indgangen er nu åben. Jeg følger forsigtigt efter. Efter langvarige brydegreb er vi efterhånden klar til en endelig duel inde på banen. Efter en uafgjort brydekamp i ikast tog vores maskot Per Frømann til Esbjerg for en gang for alle at få ramt på FC Midtjyllands uld. Denne gang blev Frømann den lille.